Her er der lidt omkring tinglysningsloven, nogle regler omkring fast ejendom. Der er to regler, noget man kalder prioritetsvirkningen, og den anden regel, som man kalder for gyldighedsvirkningen. Og hvis vi først lige kigger på sådan lidt indledende snak omkring fast ejendom, ja, så opererer vi altså med noget, der hedder tinglysning, og det er jo et gammelt dansk ord, som dybest set står for, at man registrerer og man offentliggør visse rettigheder. Det er for eksempel, hvis vi taler om det, der står i tinglysningslovens paragraf 1, det er alle rettigheder over fast ejendom. For eksempel et skøde, det er så det, der ændrer ejerskabet til ejendommen, og et pantebrev er det, der giver panterettigheder i en ejendom. Det hele det sker digitalt ved tinglysningsretten, og man kan jo altså gå ind og se på hjemmesiden der, som hedder tinglysning.dk. Hvis vi først ser på det, der hedder prioritetsvirkningen, det der står i tinglysningslovens paragraf 1, ja, så handler det, når det er noget med prioritet, så er det noget med, at der er flere rettigheder, flere konkurrerende rettigheder i den samme ejendom. Det kan være to købere, der begge to mener, de har ret til ejendommen. Det kan også være to panthavere, der begge to mener, de har den første prioritetspant i forhold til den næste. Og man kan sige, at uden tinglysningsloven, ja, så vil man gå tilbage til sådan et gammelt princip, først til mølle princip, altså at den, der er først i tid, er bedst i ret. Altså den, der indgik aftalen først, ville være den, der også havde ret til ejendommen. Men nu har vi altså tinglysningsloven, og den siger basalt set der i paragraf 1, at hvis vi har en senere køber af ejendommen, og denne får tinglyst sin ret før, som den første, jamen så kan man simpelthen overhale den, der havde købt ejendommen først. Der er krav om, at det så, man skal være i god tro, altså man skal ikke kende til den foregående rettighed. Men det her kan jo altså også udvides til andre situationer, for eksempel man går ud og køber en fast ejendom, og naboen har måske lavet en aftale om, at man kan køre over grunden på en eller anden måde, og de to de har været gode venner i mange år, men naboen har ikke fået tinglyst sin ret. Hvis man så køber den her ejendom, og man var i god tro, altså man ikke kunne se, at naboen kørte over eller andet, jamen, og man får tinglyst sit ejerskab, ja, så vil man jo altså kunne sige til naboen, når nu at man er flyttet ind, jamen jeg vil da ikke have, at du kører over den her grund, det har vi ikke nogen aftale om. Jeg har altså, min tinglyste ret, den har altså udslugt din rettighed. Det der med god tro, ja, det er jo altså, at man ikke kender den første ret, der var, og i øvrigt, at man ikke ved grov uagtsomhed var skyld i ukendskabet. Og det skal man altså, ligesom det der ukendskab, det skal altså være til stede både ved aftalens indgåelse, og så også ved anmeldelsen til tinglysning. Altså man kan illustrere det på den her måde, at vi altså har en ejer måske af en fast ejendom, der så for eksempel overdrager sin ejendom først til B og dernæst til C, og så er der en konflikt mellem B og C om, hvem der altså har ret til ejendommen, og så det bliver altså løst på den måde, at umiddelbart er det altså B, men C kan overhale B, hvis C får tinglyst først og er i øvrigt i god tro. Og det kan man jo altså også skrive på den her måde, at det selvfølgelig udgangspunktet er det B, men C får bedst ret, hvis C for det første får anmeldt sin ret til tinglysning før B, og i øvrigt var i god tro på et tidspunkt for anmeldelse til tinglysning. Man kan også tænke sig, at C er en retsforfølgende kreditor. Det kan være nogen, som ejeren af den faste ejendom skylder penge, og de hører sådan, at nu har skyldneren solgt sin faste ejendom, så skynder de sig så at tinglyse et udlæg i ejendommen, inden at køberen får tinglyst sin rettighed, altså sit køb. Og så det kan man godt gøre som C, hvis man er retsforfølgende kreditor, og de betingelser, man sådan set bare skal opfylde, det er, at man får anmeldt først. Altså en retsforfølgende kreditor behøver ikke være i god tro. Hvis vi skal have nogle små sådan ting, vi lige skal være klar over ved tinglysningslovens paragraf 1, ja, så er det, at købere og panthavere, det er altså dem, der er aftaleerhververe.
Konkursbo og udlægshaver, det er så nogle, der er kreditorer, og så er der så nogle, der hedder arvinger, men de er ikke nogen af delene. Det vil altså sige, at de kan ikke få bedre ret, end den de afledte, den afdøde, den ret den afdøde har. Arvinger bliver stillet som på samme måde som den de afleder retten fra. Der er ikke noget god troskrav til B, altså den der var først i tid. Den pågældende forsvarer bare sin bedre retsstilling. Det er anmeldelsestidspunkt, der er afgørende for, hvornår vi kigger på, om der er god tro eller ej. Så er der det, der hedder gyldighedsreglen. Man kan ligesom se, at nu er figuren lagt ned på den måde, at det, der er tale om, det er, at vi har en ejer af en fast ejendom, der på en eller anden måde bliver snydt af B. Altså man overdrager ejendommen, men bliver snydt. B overdrager eller giver nogle rettigheder videre til C, f.eks. sælger ejendommen videre, kan A nu få sin ejendom tilbage fra C. Og det er løst i tinglysningslovens paragraf 27 på den måde, at den nye ejer C jo kan sige rend og hop til A's mærkelige indsigelser, og så er der nogle betingelser, der skal være opfyldt. Og der er altså de første to betingelser, det er for det første, at B har anmeldt sin ret til tinglysning, og den er endeligt tinglyst. Altså hvis man kigger i tingbogen, ja, så ser B faktisk ud, som om B ejer ejendommen. Det kan godt være, at han har snydt sig til ejendommen, men hvis man kigger i tingbogen, så ser det ud, som om B ejer ejendommen. Og så er der nogle krav, der bliver stillet til C, nemlig at C får erhvervet retten ved en gyldig aftale, selv har anmeldt sin ret til tinglysning og i øvrigt var i god tro. Hvis de betingelser er opfyldt, så vil C altså kunne beholde ejendom, uanset hvad A siger. Og dog, for der er sådan en lille sidste betingelse, at hvis A's indsigelser er sådan noget som falsk, voldelig tvang eller umyndighed, ja, så kan A sådan set godt få sin ejendom tilbage. Altså A's indsigelser må ikke være af den her karakter. Men det vender vi tilbage til lige om lidt. Hvis vi lige skal se nogle ting, man lige skal være opmærksom på her i forbindelse med tinglysningslovens paragraf 27, ja, så er det, at hvis C er en kreditor eller en arving, ja, så kan man altså normalt godt gøre de her indsigelser gældende. Og så er der det her med, hvad nu hvis det er en, der har lavet en falsk overdragelse af en fast ejendom. Altså man kunne tænke sig, hvis nu man har en gammel dame, der ligger på sygehuset, og så har datteren fået adgang til den pågældendes digitale signatur, ja, så kan datteren jo sådan set gå ind og sælge ejendommen på vegne af personen der ligger på hospitalet, og når nu så personen kommer så og vil have sin ejendom tilbage, ja, så kan man altså få det også fra den godtroende køber. Men så er det sådan, at denne køber, der altså må aflevere ejendommen tilbage, har i sidste ende ret til erstatning fra statskassen. Så man kan sige, at hvis man kigger på en fast ejendom, og man køber en sådan ejendom af en, der ser ud som om man ejer ejendommen, jamen så vil man altså enten få ejendommen, eller også vil man få en erstatning. Altså det, der måske kan være vanskeligt, det er i virkeligheden at afgøre en situation, altså hvor man har en eller anden konflikt. Er det en sådan situation her, eller er det en sådan situation? Altså at man skal gøre sig klar ved løsning af opgaver, om vi er i den her situation eller i den anden. Altså hvem er de her A, B og C? Tak.